Jeg har launchet helt nyt Prank Wars merch, fordi jeg har en serie på min Minecraft-kanal, der hedder Prank Wars. Og det forsvinder om 10 dage, og så kommer det aldrig tilbage, og det er inde på mesterspyplan.dk eller på linket i beskrivelsen. Om 3 sekunder starter den nye opdatering i Pets Go. Woof, sådan der. Og nu er vi midt i den. Halloween-temaet er forsvundet, og alt det her er kommet i den nye. Og selvfølgelig er der kommet en masse nye opgraderinger, vi skal tjekke ud, og der er altså også kommet nye ting, man kan købe for Robux. Pentadice. Rul 5 pets på én gang. Jeg kan allerede nu mærke, med det samme, den skal vi simpelthen bede om. Jeg ved godt, det er 4.300 Robux. Men ved du hvad? At rulle 5 pets på én gang, det lyder simpelthen for OP. Prøv at sige det der. Whoop. Okay, 5 pets. Jeg føler faktisk lidt, nu må jeg bare lige være ærlig, at da vi købte 3 gange rul, jeg føler ikke, jeg har fået 3 gange så gode pets. Altså, det må jeg bare lige hurtigt sige. Nå jo, by the way, jeg kan også lige sige, jeg har faktisk fået 2 af de her 80 millioner. En i 80 millioner. Og jeg har også fået 2 af de her en i 65 millioner. Så okay, måske har jeg faktisk fået bedre pets, uden lige at tænke over det. Jeg har 2 af de samme her, 2 af de samme her. Og så har jeg faktisk også 2 af de samme af de her tech 40 millioner nogen. Så det er rimelig vildt, vi har en masse af de samme. Men apropos det, så hvis vi fortsætter ned her, så er der kommet double coins. Earn double the coins. 200 Robux. Ja tak, lad os da købe den. Og til højre for den står der plus 3 pet equipped. Vi kan simpelthen få 3 ekstra pets på, som er ret godt. Og jeg tænker lige, vi kan prøve at kigge hernede. Der står, hvis vi lige siger canceling, så står der her i bunden, at vi får, hvor er det, der står, hvor mange. Vi får 45% ekstra luck boost for alle de pets, vi har på lige nu, ikke? Og det er jo fordi, vi har en masse gode pets. Der er også den med 75%. Jeg tror ikke, den kommer til at gå op, hvis vi kører det her game, det her game pass. Men hvis vi kører det nu, så tror jeg, at den her 45% vil gå op, fordi at det handler om, hvor gode pets vi har på. Og hvis vi har 3 pets ekstra på, så burde vi jo få lidt flere gode ting. Så jeg tænker nu, okay, vi har fået de dårlige, hvorfor har den valgt de dårligste pets? Jamen, vi skal lige klare den der på, den der på, og den der på, ikke? Bum, sådan, nu har vi en masse sindssygt gode pets på. Og hvis vi kigger her, yep, nu den går op til 60% mere luck boost. Fra 45 til 60%, fordi nu har vi bedre pets på. Prøv lige at se det der, det er altså ret godt. Jeg kunne godt tænke mig på et tidspunkt at få en af dem der med hvid skrift. Men der tror jeg, man skal over 100 millioner i sin chance, før den bliver hvid. Og det næste for Robux er hernede, man kan købe diamonds. Og nu, i stedet for at man bare køber diamonds, så er der chance for, at man får nogle Insta-Lock 3. Der er kommet Insta-Lock 4 potions. Rimelig vildt. Og så er der de her God potions. Men der er kun 10% chance for at få dem. Og så kan man også få dem i de her The Forever Pack. Men jeg tror, jeg har set folk bruge sådan noget 8.000 Robux for at få en God Potion. Den skulle også være ret god, men også alt for dyr. Så er der faktisk også kommet det her 10.000 gange Roll. Det kom faktisk lidt før opdateringen, men det er simpelthen bare at, lad os se, boink, en 3 millioner pet. Det er simpelthen bare lige nogle gange, så kan man bare lige se, så claimer man lige nogle bedre rull hver 10. minut eller hver 5. minut eller sådan noget. Men hernede er der faktisk også Double Lock Weekend. Okay, perfekt. Det er fordi opdateringen lige er kommet ud. Så i den her weekend, hvor opdateringen er kommet ud, der er der åbenbart dobbelt lock. Det skal vi helt klart udnytte. Men der er selvfølgelig også kommet en masse nye ting. Og jeg tænker bare, det koster diamonds nu. 10.000 diamonds. Ja, ved du hvad, jeg tænker simpelthen bare, at jeg kommer til at opgradere alle de her ting. Og så kommer jeg tilbage igen, når det hele er opgraderet, og så kan jeg forklare, hvad det er. Wow, prøv lige at se den her. Alle pets er 1,25 eller bedre for 200.000 gems. Okay, vi har kun 340.000 gems, men den er altså rimelig god, er jeg sikker på. Den her kommer til at blive sindssygt god for os. Åh nej, nu har jeg ikke flere penge. Jeg har simpelthen brugt dem her alle sammen, fordi der åbenbart kommer den her pet juicer, som er en ny ting. Og når man trykker ind på den, så kan man få en pet juicer, så kan man opgradere dem, så man kan lave noget bedre med den her pet juicer. Lad os lige prøve at se, hvor den er henne. Hvor er pet juiceren? Den er heroppe ved siden af potion crafting. Der er simpelthen en pet juicer. Og det er sådan noget med, okay, lad os lige prøve at se, så kan man kan nemlig crafte instant lock 1, 2 og 3 potions, og så instant lock 4. Den har jeg så ikke unlocket nu, for jeg ikke har nok gems, eller ikke har nok kroner, men så kan man åbenbart give pets, charge, okay, så får vi simpelthen 17, og det er dårlige priser, decent prices, great prices. Okay, så jo flere man giver, jo dårligere priser får man på det. Okay, så skal man lade være med at give for mange, så bliver det rigtig dårlige priser, no charge. Vent, okay, det er rigtig dårligt det her. Okay, man skal måske finde sådan et middelleje, hvor det er rigtig godt. Hvad hvis man går ned i bund og bruger nogle af de store pels? De her 700.000. Hvorfor får vi kun én? Vi får kun én for alt det. Alle de gode pels, så får vi. Wow, vi får kun 4. Okay, dem fjerner vi igen, fordi alle de her dårlige nogen. 7.000 har jeg af dem. Bum, 15 allerede. Okay, ja, måske er det bedre, men så er der selvfølgelig også Insta-Lock 2 og 3. Vent, er den eneste måde, man får Insta-Lock 4 på, ved at bruge den der pet juice? Lad os se på at gå ned i bunden her. Nope, instant lock 4, den er der også. Vi kan lave 5. Vi skal bruge 10 instant lock 3 potions. Og 3 cocktail. Wow. Men det giver os 2,5 millioner lock. Den her giver 1 million lock. Okay, så det er faktisk, den er ikke meget bedre. Jeg troede, den ville blive 10 gange bedre, ligesom 100.000, 1 million. Men kun 2,5 million.
Vent, det er jo så ikke det værd. Vent, det er jo overhovedet ikke det værd. Fordi 10, indtil nok 3 potions, det svarer jo så til 1 til 10 millioner lok. Men det er det jo overhovedet ikke. Det er kun 2,5 millioner lok. Så måske er det faktisk overhovedet ikke godt at have instant lock 4 potion. Og jeg fik videre lidt en 35 millioner Phoenix for at lave et 1000 rull. Wow. Okay, men har vi så fået en ny en på? Bum. Ja, ja, vi har lige fået et nyt bedre pet på. Det er et minut siden, jeg har søst fået en halv million rull. Altså, jeg har virkelig rullet meget. Men måske er det også fordi, at det her diamond egg nu gør, at alle vores pets er meget bedre. Okay, må du være, jeg tænker lige, vi crafter en instant lock 4 potion, ikke? Det kan vi godt lige gøre, fordi at vi har alligevel så mange, altså vi har sygt mange af de her cocktail og alt muligt. Og så kan jeg godt lige tænke mig at bruge dem. Så ved du hvad, vi bruger en, hvad hedder det, the cocktail potion, så bruger vi en blazing. Og vi skal lige stoppe den med at rulle. Blazing dice potion, rainbow dice potion. Vi har allerede guld på, nu er den det her, den er fuldt nu, ikke? Og så bruger vi en instant lock 4, boink, og så ruller vi. Har vi det hele på, lad os lige tage noget lucky 7 på. Sådan der, ikke, er vi klar, nu ruller vi, boink. Instant lock 4 potion. Lad os prøve at se. Come on. Vi fik en 40 millioner. Wow, det går hurtigt. Okay, men så lad os da gøre det igen. Og lad os se det der. Det er endnu en af de der tech lige har cats. Altså, vi har jo en billion af dem nu. Nu har vi 3 af dem på et hold. Sådan der. Nu har vi taget endnu en af de her instant lock 4 på. Lad os prøve at gøre det igen. Come on, et eller andet godt. En animation. Det er godt. En animation betyder, at det kan være en huge, men det kan også bare være et rigtig godt pet. Jeg tror ikke, det er en huge, ellers så vil den være en længere animation. Lad os da prøve at se. Hvad får vi? Hvad var det? Hvad for en af dem? En 50 million, er det det? Okay, men så fordi vi får en 50 million, så laver den det der, den der animation. Okay, det var også meget godt. Det var også et bounty pet. Lad os da prøve at se. Okay, ja, så er vi 50 millioner, der går den over til det der divine. Ellers er den exotic før det. Okay, okay, vores hold er ved at blive sindssygt godt. Det var endda også en bounty herinde. Er der nogen gode bounty? Der er den der til 35 millioner. Okay, må du være, vi har faktisk, jeg kan se, vi har en instant lock 4 potion mere. Så lad os da bruge den. Brug den her. Brug rainbow dice. Jeg tror, vi har en golden ice, vi kan lige godt bare bruge den. Og så tænker jeg, at vi gør det endnu en gang. Nu har vi alligevel taget alle de gode potions på, så lad os prøve at se. Får vi en animation? Det gør vi ikke. Vores højeste var en 8 millioner. Okay, så det er jo stadig ret godt. Men heldigvis, så har vi så mange flere. Vi har 200 instant lock 1, og så videre. 72 instant lock 2, 49 instant lock 3. Så jeg tror, vi kan lave en masse flere instant lock 4 og åbne flere i den her video. Men jeg tænker, at det jeg gør nu, det er at komme til at farme så mange coins, så vi lige kan opgradere pet juiceren og alt det andet til max. ...475 millioner chance. Wow, vi har fået det sygeste pet seriøst. Prøv lige at overveje det her. Og faktisk ud over det, prøv lige at se, hvad vi så også har fået. En Galaxy Fox. 4 af de her relic nogen. Og så 2 Abyssal Dolphins. Det er nu vores fulde hold. Prøv lige at overveje det, for sindssygt det her. Og det betyder, at vi nu har 90% luck boost. Og 107% lucky pets. Og hvor du være, så tager vi altså også lige et par cocktail potions på en time sådan der. Og måske er det også noget at gøre med, at jeg lige kom til at gå herned, og så købte jeg lige 16 gange luck. Så nu er vi 16 gange ekstra luck. Det næste koster 800 robux. Det kommer jeg ikke til at gøre. Men jeg har altså nu også købt alt herinde. Vi har 340 ud af 340 opgraderinger. Og det vil sige, at vi nu kan have 2,5 billioner max coins. Det har vi også nu. Så nu er den der bare. Og der er simpelthen også kommet noget andet her. Der er kommet de her quests herover. Når man har klaret de andre quests her med de der 250 gange multiplier, så kommer der de her quests. Og nu skal jeg ødelægge 25 fruit baskets. Okay, der er en fruit basket her. Boom, der er en fruit basket. Den forsvandt. Super. Men i hvert fald glæder mig lidt til at se, hvad de næste quest bliver efter det her. Om vi kan få noget cocktail potion eller instalok 4 fra dem her. Men jeg tror også, jeg har fundet ud af, hvordan the pet juicer virker. For prøv lige at se her. Lige nu har vi 83% charge, og det er fordi, jeg faktisk allerede har brugt den en gang. Og det var til at lave en instant lock 4 potion. Fordi det, der sker er, hvis vi har de her instant lock 4 potions, det eneste, vi kan bruge, det er pets, der er over 1 million i sjældenhed. Og vi skal bruge 21 pets. Så hvis jeg tager 8 her, 8 her, indtil vi får, lad os prøve at se, vi har 20 pets nu, ikke givet. Og boink. Sådan der, nu får vi 1. Og den næste, vi skal bruge, koster 33 pets. Og det gør den kun fordi, at vores charge går nedad. Hver gang vi bruger den, så har vi mindre batteri, og så kræver det flere pets for at lade den op. Så nu skal vi bruge 33 pets, sådan her, før vi kan lave endnu en tier 4 af dem her. Og det er jo selvfølgelig lidt dumt, fordi vi har jo altså ikke så mange af de her plus 1 million pets. Og derfor, så det man skal gøre, det er, at du skal kun bruge den, når den er i 100%.
Lige nu er den på, den startede på 100, så lavede jeg en af de her Interlock 4, så gik den ned på 75%, og nu er den stille og rolig. Jeg ved ikke, hvor lang tid det tager. Det tager måske 2-3 timer for den at charge fuldt op igen. Og det vil sige, efter det, når den er på 100%, så laver vi altså endnu en Instant Lock 4 potion. Men vi har altså lige nu 3 styks her, og så kan vi altså også craft nogle flere hernede af, og det tænker jeg faktisk, vi kommer til at gøre. Men det vi lige nu mangler for at craft dem, det er, at vi har, det koster 10 Instant Lock 3 potions, ikke? Og hvis vi crafter en her, vi gider ikke craft dem, de første her, men vi crafter nummer 2. Vi craft 73 Instant Lock 2 potions. Boink. Og Instant Lock 3 kan vi craft 53 potions. Boink, lad os lige gøre det. Og det vil sige, at Instant Lock 4 kan vi nu craft 10 af. Men vil vi gøre det? Vil du være, kan mærke? Ja, vi vil. Det kan jeg simpelthen mærke. Og vi fik endda også en dobbelt, så nu har vi fået 11. Det vil sige, at vi har i alt nu 14 Instant Lock 3 potions, 4 potions. Men udover det, så om 53 sekunder, så får vi altså en 500 gange roll her. Jeg ved ikke engang, hvorfor vi ikke ruller. Lad os da lige få den til at rulle. Sådan der. Vi får en 500.000 gange roll, og det er lidt spændt på at se, hvad vi får. Og jeg tror desværre faktisk, eller måske det er godt, det ved jeg ikke. Men den her nye opdatering har altså gjort, at mange flere har fået gode pets. Hvis vi kigger herop, så alle folk, han har, der er en, der har rullet 19.000 gange, han har allerede fået en 1 million, eller en 8 millioner. Der er en, der har rullet 2.000 gange, men lige sådan her. Og han har fået en 25 millioner og 50 millioner, så folk har fået bedre og bedre pets i den nye opdatering, fordi det er åbenbart blevet lettere. Nu hvor der selvfølgelig er kommet Instant Lock 4 plus de her rolls her. Så det betyder altså, at pets er blevet mindre og mindre værd. Som vi kan se her, da jeg rullede mit første pet, som er 81 millioner. Den rullede jeg for 9 dage siden, og der var altså kun 6.000 af dem. Så den næste jeg rullede, det var altså 12.000, det var en dag siden. Der er altså kommet 6.000 mere på 9 dage, eller på 8 dage. Men på en dag, og til den næste, der er kommet, hvor mange er det? 14.000 på en dag. Hvorimod her, der kom der kun 6.000 på 8 dage. Så på de sidste en dag er der kommet sygt mange, og så er der også faktisk rullet endnu en for 8 minutter siden. Altså, det går helt amok. Og prøv lige at se, fra 12 timer siden til 8 minutter, der er der kommet 15.000 på en halv dag. Det vil sige, at folk er altså begyndt at kunne rulle meget bedre pets. Og det giver jo god mening, fordi jeg har også lige rullet de her 400 millioner og 100 millioner pets. Bare inden for den sidste dag. Altså, jeg er jo glad for, at jeg ruller alle de her ting, men det betyder også bare, at når der kommer så mange af dem, så er det jo heller ikke så sejt at rulle gode pets. Men nu har vi altså en 500.000 gange roll. Vi popper lige en Lucky Potion 7. Og udover det, er der egentlig ikke så meget mere, man kan gøre, tror jeg. Men så lad os da bare sådan her roll. Yep, vi får simpelthen et æg. Please, det gør det ikke. Please, det gør det ikke. Okay. Ja. Det er nu, vi ved ikke, hvad det får, men jeg tror ikke, vi får en huge. Men jeg tror, man kan se, at man får en huge. Men vi får en 625 millioner. Det er jo det, jeg mener. Det er jo vitterligt det, jeg lige har stået og sagt. Vi har lige fået, og vi fik endda også en 90 millioner. Gjorde vi ikke? Fik vi en 90 millioner? Ja, vi har fået en Storm Dragon 90 millioner. Vi har også lige fået den her. Prøv lige at overveje det. Pets er blevet så, hvad hedder det? Altså, jeg har så god chance for at få gode pets, at nu har jeg fået en 600 millioner. Det er altså lidt skørt. Men i det mindste så, Tornado Seaman, han har rullet 300.000 gange. Han har kun fået en 400 millioner. Ham der har rullet 500.000 gange, han har kun fået 500 millioner. Så vi er faktisk bedre end de andre nu. Vi har i hvert fald rullet et bedre pet. Og det er altså lidt skørt, så nu har vi 100% mere luck boost. Nu har vi dobbelt så meget luck boost, bare på grund af vores pets. Og jeg tror faktisk også, at der er en chance for at få en 1 million gang rull her. Den har jeg aldrig set, men jeg har set screenshots af folk, der har fået den. Jeg har dog fået en 500.000 rull før som den her, og det var altså bare godt. Men jeg tænker nu, at vi godt kan komme til at bruge alle de her Instalock 4 potions. Så jeg tænker bare, at vi ruller ikke lige nu godt, så vi tager, lad os tage 4 på til at starte med, ikke? Sådan der, nu får vi en Galaxy Dice, fordi vi har taget alle de her Blazing, Golden Rainbow og Instant Lock 4 på. Jeg tror ikke, der er med, man kan gøre. Vi har den bedste. Lucky Potion 7. Cocktail. Vi har 16 gange ekstra luck. Vi har en venneboost, fordi ham der Tornado Simon er herinde. Det er perfekt, så lad os da bare rulle nu. Og så lad os se, hvad vi får. Får vi et æg? Får vi et æg? Vi får ikke et æg. Wow, det var dårligt. Wow, det var dårligt. Vent, hvad? Det var virkelig dårligt. Der var ikke engang nogen, der var over en halv million. Okay, vi prøver igen. Vi prøver igen. Det var virkelig ikke særlig godt, men lad os da prøve at se. Oh, det er noget lidt bedre. Okay, 4 millioner. Altså, jeg vil sige, det er ikke sådan det vildeste, vi går rundt og får lige nu. Men alligevel, så kommer der fyrværkeri. Jeg er glad for det, guys. Men altså, jeg har lige fået en 600 millioner. Jeg føler, der burde være lidt mere fyrværkeri til den. Men det var der måske også. Jeg havde bare lige glemt at kigge. Lad os bare rulle endnu en gang, ikke? Please, vi får et æg. Det bliver ret fedt at få et æg. Nej, det er dårlige ting, vi får. 750.000. Er det overhovedet det værd at craft en, hvad hedder det der, Instant Lock 4 potion? Det er virkelig ikke sådan super duper godt. Men lad os da bare prøve igen. Kom on. Og vi får en lidt bedre en her. Hvad er det? Okay, 1,5 og 1,8 millioner. Ja, se, det var ikke sådan super duper godt. Vi har selvfølgelig stadigvæk 11 mere at give af. Og vent, prøv at se her. Value på den her server. 17 millioner af vores, hvad hedder det der, pets hver af gems. 17 millioner gems, hvis jeg sælger dem alle sammen til sammen. Og den næste, han har 13 millioner. Og hvis vi går op på rull, så har han selvfølgelig lidt mere end os. Men prøv at se det her, altså på normale leaderboard, ikke?
Det går helt amok. 800 millioner. Og hvis vi går ind på rulle her. Okay, de har alle sammen over 1 million. Og der er nu også nogen, der er... Og der er næsten en, der lige ved at være på 2 millioner rulle. Det er altså rimelig skørt. Selvom jeg føler, at jeg ruller virkelig meget. Jeg er kun på 0,5 million. Jeg er halvvejs til at komme på leaderboardet. Men alle, der ruller, ruller jo lige så meget som mig. Og nogle af dem ruller mere, fordi jeg ruller jo ikke altså 24 timer i døgnet, for jeg skal også sove. Og jeg ruller ikke, når jeg sover, fordi jeg gider ikke have, at min computer står tændt, for så kan jeg høre den og alt muligt. Så jeg tror næsten aldrig, jeg kommer op på leaderboardet. Men det går ved den nye potion. Den her Instalog 4, det er, at man kan sælge den. Hver Instalog 4 potion kan man sælge for, prøv at se det der, 200.000 hver potion. Det vil sige, at dem, jeg har lige nu, kan jeg sælge for 2,2 millioner. Det vil altså også sige 2.000 Robux. Jeg kan ikke få Robux'ene, men jeg kan få gemsene, der svarer til Robux. Så man skal også lige spørge sig selv, om det er det værd at bruge potionsne, eller om man bare skal sælge dem, og så måske bare få nogle pets, der bedre. Men jeg vil også lige sige, at hvis der er nogen af jer derude, der har en guard potion, som I har lyst til at donere til mig til en video, så vil jeg blive sindssygt glad. Det er ikke noget, I skal gøre, men jeg kommer selvfølgelig til at give et shoutout og alt muligt. I sender en masse fede ting, men altså lad os være ærlige, det er jo ikke sådan det vildeste ting. Jeg er en, der har sendt en 2 millioner, men altså jeg behøver dem simpelthen ikke. Men hvis der er nogen af jer, der har en guard potion, så kunne det være vildt fedt, så vil jeg åbne den på en video. Og der er en, der sendte 1.000 gems. Okay, tak. 500.000 gems, der er en, der sendte. Okay. Også en 7 millioner en der. Men ved du hvad, jeg kommer altså ikke til at tage imod den, fordi at når jeg selv har noget, der er bedre, så vil jeg jo hellere have, at I får den. Men der er godt nok mange, kan man settings. Oh, vent, jeg kan sige, at jeg ikke vil have dem. Jeg vil ikke have basic, rare, legendary, mythic. Okay, så jeg vil kun have exotic over, det vil sige dem, der er 10 millioner eller over. Dem vil jeg gerne have. Okay, fordi ellers så tænker jeg, prøv at se, hvad folk har givet mig igennem tiden. Der er en, der har givet mig en 35 millioner Phoenix. Den er jeg glad for. Og så en masse gode gems. Men jeg tænker så lige, at jeg sender simpelthen alle de her tilbage til jer derude. Fordi jeg har simpelthen ikke lige brug for dem. Men hvis jeg har en god potion, så please send en. Nå, jeg har faktisk også en anden ting. Der er nogen af jer, der gerne må det, jeg lige gør. Jeg gør lige, så man godt kan få basic items. Fordi at hvis der er nogen af jer, der har et af de her pets. Nemlig en ghost cat. Eller en panda. Jeg ved godt, det er nogle af de allerdårligste. Men det var dem, man kunne få i Halloween. Eller i Halloween-opdateringen. Som jo er væk nu. Men fordi det var en af de dårligste, så fik jeg hurtigt det der æg, der gjorde, at jeg ikke kunne hatche de dårligste. Jeg kun kunne hatche nogen, der er bedre. Så jeg har slet ikke engang opdaget dem her til collection. Så hvis der er nogen, der har bare en ghost cat og en panda, så send lige en. Jeg skal nok, jeg kan godt sende den tilbage igen, hvis I meget gerne vil have den. Men i hvert fald, så jeg skal bare lige bruge den til min collection. Vent, mens jeg sidder og fjerner ting. Prøv lige at se her. Der er en, der har givet mig en demon just now. Det er lige nu. Please instant lock. Når vil han have ting for den? Nå. Nej, det vil jeg. Så jeg skal ikke. Jeg giver ikke noget for pets. Det er kun, hvis det gaver. Ellers så sender jeg mig altså bare tilbage. Can you record when you take this gift? Det kan jeg da i hvert fald. Det gør jeg lige nu. 69 millioner electric fox. Den er blevet hatched for 2 dage siden. Det er Tornado Simon. Hvad, det er Tornado Simon. Er han ikke herinde i den her lobby? Hvor er Tornado Simon? Det er Tornado Simon. Han har lige sendt mig noget. Hvordan kan du sende mig noget? Han står der heller ikke ved den der. Okay, vildt nok. Jamen, tusind tak, Tornado Simon. Det er jeg glad for. Fedt nok, han snakker engelsk til mig. Altså, jeg forstår godt dansk, men det er fint nok. Den er ikke engang i vores bedste pets. Det er kun de her Relic Dragons, der nu tager pladsen. Ikke engang en Electric Fox er der. Okay, det betyder altså bare, at vi har et sindssygt godt hold. Men vi kan nu claim en 10.000 gange rolls. Lad os da lige prøve at se, om vi får noget godt. Lad os prøve at se. Oh, vi får det ikke. Vi får det ikke. Bare for 10.000 roll. Okay, lad os da prøve at se, hvad det er. Det bliver lidt spændende. Den ruller ikke. Den gjorde ikke noget 2 gange. Jeg tror, den skal sådan bonk 2 gange, før det bliver et huge pet. Men det bliver 110 millioner blue cat. What? Hvorfor er det så OP? 110 millioner. Okay, det der rundt noget. Nu er der en 100.000. Og vi rebirther også. En 100.000 om 25 minutter. Den skal vi da i hvert fald have. Okay, men det betyder, at nu har vi fået endnu et pet til vores hold. Og vi rebirther. Rebirth gør ingenting. Altså, det er faktisk virkelig dårligt rebirth. Altså, jeg får måske nogle items, det er selvfølgelig meget godt, men der burde være sådan en counter eller et eller andet, så man kunne se, hvor mange man havde. Eller at man fik et eller andet andet godt, ud over bare en masse potions ting. Men lad os da prøve at se. Og hvor er den hen? Vi har aldrig taget den på. 110 millioner. Og det er den 24.000. Det er altså vildt, at der er allerede 24.000, der er hatchet en, og det er over 100 millioner. 15.000, 6.000 og 5.000. Det er også vildt at tænke på, at prøve at se den her Phoenix. Vi fik den for 8 dage siden, ikke? Der var det nummer 23.000. Så har vi fået den her for 21 minutter siden. 100.000. På 8 dage er der kommet sådan noget 75.000 mere. Det er lidt skørt, men i hvert fald. Prøv lige at se det her. Ødelæg 25 fruit baskets, og så får vi noget. Vi har ødelagt 24, og jeg har fundet en fruit basket. Hvor var den? Den er der. Kom over, vi klikker lige lidt på den. Og så klarer vi simpelthen en quest. Okay, men hvad står der så? Quest complete. Den næste kommer om en halv time. Og så har vi den her, og vi kan give os i kast med, hvilket er meget den samme. Der mangler vi bare lige 4 fruit baskets. Hey, kan I huske for omkring 20 minutter siden, da jeg sagde, at den var på 83%? Den er på 84% nu. Let's go! 1% mere. Det kommer vildt til at tage sådan noget 4 timer for den at charge helt op. Men er det det værd?
Ja, det ved jeg faktisk ikke. Men må du være, nu vi alligevel har alle de her lock ting på, så kan vi lige så godt bare få brugt alle vores instant lock potions, ikke? Vi drikker 11 styks. Ja, tak. Så drikker vi 11 af dem her. 11 af dem her. Og hvor min golden? 11 af... Det var 50. Det er fint. Ved du hvad, det er fint. Men det var også 50 rainbow dice. Ja, okay. Ved du hvad, vi har rigeligt, ikke også? Vi behøver ikke noget. Men ved du hvad, så gør... Jeg kommer simpelthen bare til at auto-roll. Og hide rolls. Så vilder jeg. Vi hider rolls. Så står de bare herop og ruller. Selvom man burde måske sådan... Altså, det burde ske eller noget sindssygt. Men vi kan bare... Så holder vi bare øje. Et pet, et pet. Eller jeg mener... Det er jo selvfølgelig alt er et pet. Men jeg mener et stort pet. Et eller andet form for stort pet. Come on. Please nu sagt, jeg vil sygt gerne have en huge. Det ville være det vildeste at få en huge. Lad os prøve at se. Okay, en 65 millioner. Også godt. Abyssal Dolphin. Man skal ikke sove på den. Den er fin. Men det er jo selvfølgelig ikke noget, der så vil komme på vores pet ting. Okay, der fik vi kun en i 1 million. Eller fik to af dem. Vi ruller igen. Vi ruller igen. Come on. Ja, nej, det er ikke det. Vi får ikke et æg. 2 millioner, 6 millioner. Hvorfor går den nu på det her? Nu viser den det frem. Okay, men jeg ved ikke helt, hvordan det fungerer. Altså, jeg er her bare. Jeg ser bare, hvad der sker, ikke? Okay, de kommer måske frem på skærmen. 8 millioner. Vi har 6 instant lock 4 potions tilbage. Der må kunne komme et eller andet godt. Vi skal have endnu et en cutscene. Eller et æg, der ruller. En 10 millioner, men det var et nyt pet. Det er rigtig godt. Jeg elsker den nye pet. Jeg elsker at få min collection op. Hvor mange har vi i vores collection? Vi har 200 et eller andet. Jeg nåede ikke at se det, fordi der kommer endnu et æg. Kom nu med det æg. Det går ikke en gang. Og se, den gongede ikke to gange. Der var kun nogen, der bankede på ægget en gang, så jeg tror ikke, at vi får et eller andet sindssygt, sindssygt. Okay, men 100 millioner, det er altså også rimelig godt. Den kommer på vores liste. Men vi har 228 forskellige pets, det vil sige 82% af alle pets. Og var det alt? Nej, det var det ikke engang. Det var bare en rigtig dårlig rulle, det der. Men vi har stadig 3 tilbage. Godmorgen. Der er et eller andet godt, men ikke rigtig godt. 1 million. 3 millioner, okay, fair nok. Og de to sidste. Bliver det noget godt, bliver det noget godt. Gjorde det overhovedet ikke. 800.000. Ikke det bedste. Og det sidste rul. Det sidste rul, come on. Og... yes. Den ruller nu. Den, der er det ikke. Boink, en gang. Det var kun et boink, men det kan stadig godt være en over 500 millioner. Og lad os prøve at se. 65 millioner. Okay. Altså, vi har fået rigtig mange Abyssal Dolphin. Rigtig mange af de der... Relic Dragons der. Men nu går vi herind, og så tjekker vi lige ud. Nu har vi to Relic Dragons, vi ikke engang har på. Nu har vi fået 110 millioner. 100 millioner. Ja, det er altså for sindssygt det her. Og det vil sige, at nu er vores lock har nedgået op til 110%. Så nu får vi bare endnu mere lock generelt. Vi har nu 24 fruit baskets, og jeg har fundet en herovre. Bup, sådan der. Let's go, ikke? Så har vi fået, hvad var det? 10 instant lock, 2 potions. Så har vi nu. Nej, det kan det ikke have været. Vi har kun 3. Men så har det været instant lock 1. Okay, det var måske ikke det bedste. Men nu har vi altså fået en 100.000 roll. Vi er klar til at claim den. Please, vi får noget godt. 100.000 roll. Altså, det har bare været noget godt. Okay, vi får simpelthen et æg. Altså, vi har fået sygt mange æg i dag. Vi har fået et æg måske 2 gange før nogensinde, og vi har fået 19. Det bliver helt sindssygt, men lad os se, hvad det er. Come on, det er noget godt. Hvad er det? 80. Endnu en Relic Dragon. Jeg har 5. Jeg synes, 5 Relic Dragons. Altså, nu må de lige slappe af med dem der. Wow, det er vildt. Vi har synes 5. Okay, så lad os da prøve at se forskellen. Det er den her. Nummer 42.813. Og før det, bum, 41.000 for 53 minutter siden. Der er synes kommet 1.000 på 50 minutter. Der er kommet 1.000 nye på 50 minutter. Okay, det er lidt skørt. Men okay, jeg har også fået 2 på 50 minutter. Så det giver måske god mening. Se, selv ham der, han har en Relic Dragon. Og ham der, han har også en Relic Dragon. Ja, okay, det er jo ikke sart at have en Relic Dragon. Alle har dem. Men nu er vi oppe på 85%. Så er der 0 sekunder til den næste quest kommer. Glæder mig til at sker. Det kan være lige hvert sekund. 0 sekunder, det er jo lige om lidt, kan man sige. Jeg ved ikke, hvorfor den ikke er kommet. Altså, hallo? Kan du snart opdatere? Den er kun 5 minutter tilbage. Der er en, der har hatchet et eller andet sejt, der er kommet fyrværkeri nu. Okay, men kommer oven. Altså, hvad skal jeg leave? Eller hvad for den kommer? Jeg ved ikke. Måske er der noget galt med den. Det kan det være, de fikser det. Men herover 50.000 rull claim. Lad os da bare rulle den, ikke? Og endnu et. Please, huge pet. I hvert fald et æg, ikke? Going en gang. Ja, det var kun en gang. Men... Please, ikke en Relic Dragon. Bare alt andet end en Relic Dragon. Celestial Dragon og en Ancient Dragon. Vi fik seriøst 2 Dragon. 100 og 125 millioner. Wow, og selvfølgelig remurder vi. Let's go. Så er der altså bare drop party her. Og prøv at se alle dem, vi har. Og så er der altså en 100 millioner, den tager vi på. Going. Og Celestial Dragon der. Der er 13.000, der er hatchet den. Det er også ret tæt. Men hvis man kigger her på navnene, eller i hvert fald på tallene. 100 millioner har også det gule skrift. Det kunne være fedt at få et fuldt team kun af hvid skrift, men vi har stadig 3, der ikke er. Hvis vi havde den på, der kun var, hvor det kun var 5 pets, man kunne have på, som før, så havde vi et fuldt team af dem her uden gul skrift, som er, superior hedder dem her. Men, og de hedder faktisk også superior,
Men den er på 90, hedder så Divine. Men det er altså ret skørt. Og nu er det altså 120% luck boost. Så er den opdateret her. Og nu er det break 500 breakables. Og så får vi nogle breakables potions. Okay, det er virkelig dårligt. Altså, det behøver jeg slet ikke. Jeg har jo en masse. Men nu har vi fået en 100.000 roll. Jeg ved ikke, hvorfor jeg får så mange store rolls. Men lad os da lige prøve at se. Yep, endnu et æg. Altså, det her, det er jo helt sindssygt. Der må der en af dem her, der snart er huge. Ja, der tror jeg ikke på den her. Men der må der i hvert fald være et eller andet nyt pet. Og som ikke er alle de gamle. Oh, Galaxy Axolotl. Plus en Electric Fox. Og en Yeehaw-kat. Altså, vi får virkelig mange gode. Men den bedste, vi fik, var altså en Galaxy Axolotl. 135 millioner. Endnu et af de her hvide pets. Nu er der kun to af de gule tilbage. Og nu er det så kun 1.000. Men jeg tænker bare, at jeg kommer tilbage igen. Når vi kan få et eller andet stort roll. Eller når den her juicer er ved at være færdig. 88%, heller ikke helt nok. Så er der gået nogle timer, og prøv lige at se, hvad der er sket, hvis I kigger på mine pets. Vi har ikke flere af de der gule, simpelthen. Fordi der er kommet endnu en for 3 timer siden, hatchet den her Pentagulus. Den næste, den første her, den hatchet jeg for 7 timer siden. Og bum, allerede den næste her. Og bare på, hvad er det, 4 timer, er der blevet hatchet 500 mere af dem her. Og så har jeg også fået en nummer 2 af de her Galaxy Axolotl, og en nummer 2 af den her Galaxy Fox. Så nu har vi altså et fuldt hold af det her hvideskrift nogen. Nu mangler vi bare et huge pet. Det er vildt det eneste, vi mangler. Eller, vi mangler selvfølgelig også nogle andre. Hvis vi går herind, kan vi jo se, vi mangler jo også, der er jo også, hvor er det henne, der er en 700 millioner en, 750. Og en 777, men så bagefter det er det altså også huge pets. Men jeg kunne sindssygt godt tænke mig at få et huge pet. Men det jeg simpelthen også er begyndt på nu, det er bare, jeg har 5 timers The Cocktail Potion på. Fordi jeg plejer altid at gemme de her cocktail potions, men jeg har så mange af dem. Så hvorfor ikke bare bruge dem som et normalt pet? Det har altså også bare gjort, at jeg har hatchet sindssygt mange gode. Jeg har også bare 5 timers 500% luck rolling, plus alt muligt andet godt. Så jeg tænker faktisk næsten, at inden for de næste 5 timer kommer jeg til at hatche et eller andet andet godt. Men det der simpelthen også er sket nu, det er, at den her pet juicer er simpelthen charget fuldt op til 100%. Og det betyder, at hvis vi går herover nu, så skal vi kun bruge 12 pets til at lave en af de her Instant Lock 4 potions. Og det er simpelthen lige præcis nok. Det er halvt så meget, som det koster, hvis den er charget kun 75% op. Så jeg tænker bare, at vi udnytter det til det fulde. Boing, sådan der. Og jeg tror, det tager omkring måske 4 timer for den at charge op igen. Så nu har vi fået en af dem her på den billigste måde. For det virker næsten som om, at vi faktisk får flere millionagtige pets som det her, som vi kan lave om. Inden vi mister, fordi der jo skal gå 4 timer, og der når vi at få en masse fede pets, og det koster kun 12, og jeg tror måske, vi får sådan noget 15-20 på 4 timer. Så vi får faktisk flere pets, end vi mister, så vi kan faktisk blive ved med at gøre det her hver 4 timer. Og prøv lige at se her i mailbox, hvis vi går herind, der synes en, der har sendt mig en 50 millioner runic agony. Det er jeg meget glad for, at der står bare til dig. Tusind tak, hvem er det her? Frederik 3. Tusind tak, Frederik. Men det jeg også har fundet ud af, det er, at hvis der er nogen af der sender mig en god potion, så har jeg roller jo 5 pets på én gang, og jeg har fundet ud af, at gode pets, eller gode potions som en god potion, den bliver jo faktisk 5 gange så god, når jeg ruller 5 pets, end hvis du kun havde 1 pet og brugte den. Og det vil altså sige, at man skal næsten faktisk give en god potion til dem, der har, hvad hedder det, der kan rulle 5 gange, og så skal man bare have dem til at trade de gode pets, han fik, tilbage til en. Fordi hvis du nu selv kun har tjert en, så får du kun et godt pet. Så du tjener faktisk på at give den til en anden. Selvfølgelig skal de bare ikke snyde dig. Men hvis du nu har en ven, der har købt det der Game Pass, så giver altså godt potion til ham, så han lige kan trade den, eller hatch den, og så giver han måske nogle af dem tilbage til dig. Men jeg vil også bare lige sige, at hvis der er nogen af jer, der trader mig en godt potion, så vil jeg bare sige, at jeg kommer ikke til at give petsene tilbage. Det skal I bare lige være opmærksom på, så I skal selvfølgelig ikke give en godt potion, hvis I gerne vil have petsene. Men I skal kun give den, hvis I synes, at I gerne vil donere en potion til en video, jeg åbner i næste video. Er I klar til at se noget vildt, der er sket? Det første er, at hvis vi går herind, jeg har fået en 777 Sun Angelus, en Celestial, det hedder de altså. Nej, men de her tre hedder Celestial, og de andre hedder Superior. 777 millioner, det er simpelthen vores allerbedste pet nu, og så har vi simpelthen også fået en masse bedre. Vi har fået den her M2 Prototype Diamond Dragon, vi har fået alt muligt sindssygt, så nu vores dårligste pet, en 160 millioner. Altså, det er jo helt skørt, hvor gode vores pets er lige nu. Men en ting, der også er virkelig sejt, det er, at jeg første gang nu har fået en 1 millioner rull. Jeg har stået så meget og prøvet at se, om jeg kunne få noget godt her. Jeg har fået 500.000 gange rull. 2-3-4 gange måske. Jeg har aldrig fået en 1 million. Men om 40 sekunder, så kan vi simpelthen rulle en 1 million gange rull. Og det er jeg så spændt på. Og så har jeg altså også været heroppe ved petjuiceren. Den er charged fuldt op nu. Og så har jeg doneret alle mine pets her. Lad os lige gøre det endnu en gang. Sådan der. Så kan vi lige lave endnu en Instant Lock 4 potion. Så nu har vi altså 7 af dem. Og dem tænker jeg også, vi kommer til at åbne. Og vi har altså både The Cocktail Potion på. Vi har en 700% lock på. Og så er det simpelthen tid til, at vi åbner den her. Er vi klar? 1 million gange. Nej, hvad? Vi får ikke engang et æg.
Nej, det var dårligt. 7 millioner, 3 millioner, 1 million. For en 1 million gang rull. Wow, det var dårligt. Jeg har aldrig oplevet noget så dårligt. Og så den næste der er 100.000. Okay, wow, jeg havde forventet, at vi havde fået en animation, og det måske havde kunne være et huge bet. Nope, ikke engang tæt på. Nå, men i hvert fald, så stopper vi den lige her, fordi nu har vi altså lige 7 instant lock potions. Vi drikker dem lige dem alle sammen. Bum. Vi har simpelthen, vi drikker også lige 7 af dem her. Og sådan der, så nu har vi et Galaxy Dice Potion. Så lad os egentlig bare auto roll og hide rolls herop. Lad os se, hvad vi får i de sidste, nu hvor vi alligevel har 7. Så lad os da lige bruge dem, inden vi slutter videoen helt af. Fordi videoen er også ved at blive rimelig lang. Men hvad får vi her? Vi får en 7 millioner, 4 millioner, 3 millioner. Okay, det er ikke de vildeste ting, vi har fået, men det er åbenbart som om, at vi får alle de fedeste ting. Åh, nu rebirther vi igen. Men vi får alle de fedeste ting, når det er, jeg lige glemmer at optage. Eller bare, når vi står og hatcher normalt. Vi får aldrig nogle gode ting, når det er, vi har 1 million gange lock og alle mulige galaxy potions på. Men lad os da prøve at se. Okay, vi får et eller andet. En 1 million. Og vi gør det endnu en gang. Vi får en masse ting her. Og boing, en 2 millioner et eller andet. Og et eller andet. Okay, godt. Hvad kunne det være? En 3 millioner, 2 millioner. Ja, det er ikke sådan vanvittigt godt lige nu, vil jeg sige. Og to, en, nej, to tilbage. Eller hvad? Den der, den aller sidste nu. Please, noget godt. Kunne det være sejt, hvis vi fik noget godt? Ja, men vi får ikke et æg, vel? Vi fik ikke engang et æg. En 4 millioner, 6 millioner, 3 millioner. Okay, fair nok. Jamen, det var simpelthen alt det her. Og det er altså bare helt vildt, alt det vi har fået igennem hele den her video. Prøv lige at overveje alt dem her. Hele den her, okay, næsten hele den her første side er fyldt med ting, der er 10 millioner eller over. Det er altså helt skørt, alle de ting, vi har fået. Men i hvert fald, vi nåede ikke at få et huge. Det kan være, det bliver i næste video. Men i hvert fald vil jeg bare sige tak, fordi I kiggede med. Vi har fået en 700 millioner i den her video. Det er også ret godt. Men så ses vi altså bare til næste video. Hej.